Kom så, Kaj. Kom så, gutter. 1, 2, 3, Kajle! Kom så! Kom så, Kajle! Hvad er det der? Han skal noget hjælp! Nej, Kaj! Nej. Kom meget højere. Sådan, videre. Kom nu. Ud, Lennart. Modsat. God tid. Hvis kom udenom. Ja da. God bold. Sådan der. Indom med den. Og slå den. Skyd. Der er gutter. Ja! Jeg skal godt forstå, at det er for koldt, at jeg er skadet rigtigt. Frem! Tag tur! Tag tur! Tag tur! Ja da! Sådan der, Pingo! Var det med held? Så er Pingo ikke til at styre. Kom nu! Kom nu! Bare prøv! Hvad sker der for det? Der er lynet. Det er ikke kun dig, der laver lækre mål, Jan Kjell. Nej. Det siger jeg. Det tror jeg også, jeg tager. Det er godt, det tager. Vi skal ikke kalde ham ud. I skal ikke kalde ham ud. Jeg har haft dem før. Jeg har haft dem før. Hvordan? Wow! Bobby, det er okay. For Bobby! Er stadig? Johnny? Ja da. Johnny. Johnny. Lige prik. Tror jeg. Ja, nu vil Boost også have en tur. Kom nu til ham. Kom nu lidt, gutter! Jeg kan godt tage at lukke dem ind! Jeg er fedt bakken. Jeg kan ikke bare finde det ud. Jeg er 12 der. Det er sgu udmærket.